Vores første officielle stop. Sådan en af de der engelske bogklubber. Det er også min. Det skal vi ikke i stolen, mand. Det er kort, der er altså flere veje på. Så er det, du kører galt, jo. Igen. Du kan bare køre efter sædlen. Der står bynavnene på. Er der nogen, der tænker, at give en hånd? Giv en hånd til Afrika. Der er skraldeposer her. Her. Kører nu. Det er sidst, han kører det her. Ja, det er nok. Nu fjerner det sig. Det var lige det, der skulle til. Cigaretter 23 mark. Hvad? 23 mark for prins. Er det nogle Queens? Vil jeg bare med? Jeg vil godt lide jobbestik, fordi det fanger den lidt anden musik. Er der ikke lyd på det der fjernsyn? Jo. Hvorfor står du så og snakker om, at prins koster, og det skal optage? Det står inde ved huset. Jeg er ikke så vild med alt. Det er det her. Jeg var nødt til at komme med en skraldbod til mig. Ja, hjemmehuler. Morgenmad tirsdag morgen. Børnene er selv i skole. Og moren gik udenfor og farne på arbejde. Så har man chancen for at tage billeder af noget salat, kartoffel, noget kød af ubestemt noget og pandekager, pulverkaffe og form for fed spejlbølge. En udmærket lækker morgenmad. Lige have drivhusene med. Alt skal drives frem. Ellers så bliver sæsonen for kort. Drivhus i hele havens længde. Inde i er agurkeplanter. Og kun agurker. Det er begyndelsen til en badestue. Så går vi helt ud det lille hus. Der kun er et hul i jorden.
Det klokken er 10 om morgenen. Det er cirka 5 plusgrader. Luftfugtigheden er høj herinde. Bare hunden er bunden, så er jeg ligeglad. Agurker og kun agurker. Jeg ved om de handler med dem, eller de har tænkt sig at spise dem. Ny garage, og det lille tøhus går vi ind i om lidt. Det her stykke jord her, der er først kartofler, så er der løg, for øvrigt så var der også vandmelon i det store tøhus, kartofler og løg. Det er en af jeg nyder min gode morgenmad. Vi går en tur ind og kigger i det lille hus, der er ophanget på en speciel måde. Lille væksthus. Luftfugtigheden er ekstremt høj. Opvarmningssystemet kan så rives ned og fjernes til synligheden. Det er tomater, og så kan jeg ikke huske, hvad det var, han sagde derinde. Alt sammen til daglig fornøjelse. Selvforsynlighed er en livsnødvendighed. Vi bakker stille og roligt ud igen. Og stallen. Koner på græs. Og der er 4 grise derinde.